Tak fordi at du lige vil bruge et par minutter på at trykke dig ind på den her video, som altså handler om, hvordan at de her produkter bliver udviklet fra idé til unikke produkt. For det første så er alle vores produkter original design. Det vil sige, at de er designet af vores designteam hos AIDA i tæt samarbejde med fabrikkerne. Derudover så er det specielle ved RAW, at vi har gennemfarvet stentøj på alle vores stentøjsprodukter. Det vil sige, at det er, som du kan se her, at det er gennemfarvet, og altså ikke hvidt, som man ser det på mange andre produkter, der er vores gennemfarvet. Og så har vi jo den her helt specielle glasur, som hedder en reaktiv glasur. Så tænker du sikkert, hvad er det? Men det handler simpelthen om, at den er organisk. Når den her glasur kommer ind i ovnen, så bevæger den sig på forskellige måder fra produkt til produkt. Så der vil altid være en lille forskel på produkterne, som er det, der simpelthen gør det til det her rå, originale og organiske produkt, hvilket også er, hvorfor navnet er så passende. RAW.